så er der nyt legetøj til bukkejagten her. En dejlig riffel fra Anschütz. Anschütz, de laver normalt kaliber 22. Det er det, de er mest kendt for at lave et stort kendt navn inden for, sportsskydning. Her der er min nye 1782 hedder modellen. Jagtriffel, kaliber 308. 6 låsknaster. Bolden går super, super blødt. En medium tykkelse pibe. Lækkert træskæfte her. Virkelig en klassisk riffel. Og altså selvfølgelig tysk kvalitet, der bare kører som smør. Dejlig sikring. Aftrækket er justerbart fra 400 gram op til 1550 gram. Den her model er med klassisk træskæfte. Den fås også med tysk skæfte og med tomhålskæfte. Og den her har jeg købt med gevind fra fabrikken. Og selvfølgelig, fordi selvfølgelig skal man have lyddæmper på her i Danmark. Altså det, når nu man må, så kan man lige så godt skåne sin hørelse. Begrænse rekylen lidt. Den her gang har jeg fået en 1-10 drivjagtskikkert på med belyst sigte. Det er selvfølgelig noget helt andet. Den her er ikke med M-rat og first focal plane og alt det der langdistance noget. Parallaxe justering og sådan noget. Der er lys i. Og man justerer den en gang for alle. Altså, du kan godt med hånden dreje dem op og ned, men den her, det er mere en all-round. Fra 1-10 gange forstørrelse, det giver virkelig en, i forhold til at have et rødpunktsigte og en kigger, der skifter imellem. Her, der har du begge muligheder. Og rødt belyst sigte, virkelig fantastisk kombination, det her. Så nu vil jeg lige se, om den også kan finde ud af, om den også skyder ordentligt. Både med den her kigger, der riflen. Så vi prøver lige lidt her på 100 meter banen og ser, hvordan det går. Som I kan se her, ganske tilfredsstillende. Side til side, 32 mm, tre hurtige skud på bukkeskiven. Det må siges, det fungerer rigtig tilfredsstillende.